Hej, i dag er det mandag den 11. og det er den første dag i projektugen. Yes. Vi har fået lavet rigtig meget, og vi har fået en meget Fuldt vores tidsplan rigtig godt. det er et filosofisk emne, så der er ikke så meget, det kører ikke så meget på fakta. Kun omkring de juridiske alder med lavalder på kriminalitet og seksuelle lavalder og alkohol og alt sådan nogle ting. Det er nok der, vi finder mest info. Ja, ellers så er det et meget filosofisk emne. Så derfor har vi også sendt sådan nogle spørgeskemaer ud til nogle eleverne på 8. årgang for at få deres forældre til at udfylde dem. Så. Og det her, det har vi fået udfyldt, det fik vi samme dag. Så, ja. Det var meget godt. Så det kører på skinner. Vi mødte ind klokken 8:10 i dag, og vi holder fri nu klokken 1. Ja. Så ja, og vi møder ind klokken 8:10 i morgen, og regner med at holde fri klokken 1 igen, fordi at vi nu må vi se, hvad der sker. Ja. Nå, men hej. Thomas! Kan du godt lide hiphop? Hej, så det blev en tirsdag den 12. den anden dag i projektugen. I dag, der fik vi nogle svar tilbage fra de svar, vi sendte afsted i går. Yep, og så nu har vi 3. Og vi fik faktisk ros for det, fordi vi havde sendt ud, hvor der står, jeg citerer: Hej Lina og Nicoline, hvor er det en god idé, I har fået. Held og lykke med opgaven. Det blev vi meget glade for at høre. Det betyder så meget for os. Det varmer. Ja. Vi har fundet lidt mere om de der juridiske regler. Ja, det har jeg i hvert fald. Og så har Nico fået stillet nogle dilemmaer. Ja, op for klassen, som vi skal med fremlægger. Ja, og så har jeg fået skrevet om puberteten, hvilket nok skal blive interessant at fremlægge. Ja. Og vi er begyndt på vores hjemmeside. Ja, den havde vi lige lidt problemer med. Ja, men nu har vi fundet noget, der virker pænt enkelt, så vi kunne finde ud af. Vi arbejder stadig på den, og det er jo den, som vi skal bruge i vores fremlæggelse. Så, og det er vores kreative produkt. Ja, så den kommer til at tage noget tid at komme igennem. Den kommer i hvert fald til at bruge resten. Stort set resten af i dag, cirka 40 minutter. Så har vi fri igen klokken 1, og vi mødte 8:10 igen, ligesom i går. Og vi kommer nok også i morgen til at, der møder vi også 8:10. Ja. Og der kommer det sådan lidt an på, hvor meget vi når, fordi at efter i morgen, så begynder dagen at gå meget hurtigt, og så skal vi skal også have øget vores fremlæggelse. Og få talt tid. Ja. Og i morgen der skal vi nok i hvert fald lave meget hjemmeside. Ja, i morgen kommer den er vigtig til at fylde meget. Den er meget vigtig. Og så også noget mere filosofisk skal fyldes på. Og flere tanker og spørgsmål skal stilles op for klassen. Og så regner vi med måske lige at få et par stykker flere af de der svar. Ja, vi er i hvert fald sikker på mindst på én svag. Det lyder ikke af meget, men det er bedre end ingenting. Det er det, vi forventer af en 8. årgang. Der får papir mere til deres forældre. Afleverer det ikke. Nej. Det var egentlig det. Ja. Var det ikke det? Jo. Jo. Så hej. Vi ses i morgen videoblog. Det er logbog. Logbog. Hej igen. Så blev det den 13. onsdag. Den 13. Den 13. Den tredje dag i vores projekt. Ja. I dag har vi fokuseret meget på hjemmesiden, som Lina har siddet og arbejdet meget på, og designet den og sådan noget, og så har jeg lige siddet og skrevet noget ind på den. Og vi har også, vi har fået nogle flere af vores spørgeskemaer tilbage. Vi fik 3 i dag. Hele 3. Det er lige bare sige vent, at jeg kom ind i klassen. Og så, ja. Hvad har vi så mere? Så har vi... vi har faktisk... Jeg lavet meget i dag. Ja. Vi fik skrevet dem ind, og vi har fået skrevet meget på hjemmesiden. Yes. Men man kan godt mærke, at interessen for det her, det er sådan... begynder at falde. Og det kan man også godt mærke på de andre grupper, at koncentrationen falder. Der bliver taget flere og flere pauser.
Og længere pauser. Meget lækker pause. Men altså, vi får stadigvæk lavet noget, men det er også fordi, man kan mærke, nu er der ikke så meget helt arbejde med mere, nu er det mere finpudsning af de ting, vi laver. Og man skal også tænke på, at der er ikke så meget tid igen. 2 dage, de går hurtigt, og især nu her, der begynder det at blive stærkt. Ja. Men vi er faktisk rigtig godt med. Vores produkt er jo så ved at være færdigt nu, og Fremlæggelsen er jo den skal vi lige, den tror jeg, vi stiller fremlæggelsen op i morgen. yes. Og for det ydre tager tid og alt det der. Ja. Så sådan. Præcis. At den fylder en halv time. Ja, eller i hvert fald deromkring. Yes. Det spurgte vi også Thomas om. Han sagde, hellere gå 20 minutter end 30 langt, tror jeg. Yes. Det håber jeg i hvert fald på at komme, fordi sådan nogenlunde. Og vi mødte ind i dag kl. 8, som sagt, og Som sædvanligt. Og holder fri om 10 minutters tid. Hvor klokken er 1. faktisk præcis 10 minutter. Freedom! Ja, Nej. Det er skide hyggeligt at være, og vi elsker det. ja, det gør vi. Ja, Men er det ikke det? jo, det er mange, sikkert vi mangler noget. Vi følger tidsplanen, som vi skal. Ja, det er rigtigt, det gør vi. Måske lige en lille tand foran. Det tror jeg faktisk, vi er, fordi at hvis det skulle være rigtigt, skulle vi først begynde på vores produkt i morgen. Yes. Men fordi vi valgte at lave hjemmeside, Og, så gjorde vi det. og i går. samlede det hele, så kunne vi komme i gang med det hele lidt før. Ja. Men vi har regnet på det, og vores fremlæggelse skulle gerne teknisk yes. Nå. Peace. Ses i morgen. Oaks. Hej. Igen. I dag er det den 14. Den Torsdag. 14. Den dag. Hvad har vi lavet i dag, Line? I dag mødte vi kl. 8:10, Som sædvanligt. Og holder fri lige om lidt. som er klokken 1. Ja, om 12 minutter. Ja. I dag har vi arbejdet rigtig meget på hjemmesiden. Ja, det har Lina stået for med redigering og opstilling og så Der var lige mange ting. Ja. Så har jeg skrevet noter ned til fremlæggelsen, og vi har fået skrevet noget mere til puberteten og om forældre, og vi har øvet det igennem. Ja, vi prøvede lige hurtigt at øve det igennem. Og det er faktisk længere, end jeg havde troet. Ja, så det er meget fint. Jeppe vinker. Ja, Jeppe vinkede. Så vi Ej, vinkede. jeg har også lige siddet og redigeret lidt i projektbeskrivelsen. Ja, og vi har fået sat kildelister på. Og nu, det eneste vi mangler, det er, vi regner i hvert fald med at øve det igen. Det kan være, at vi går igennem det i morgen, men ellers så øver vi det også selv. Så vi kan have vores egne stykker. Og jeg skal have skrevet noter. Jeg skal have skrevet noter, ja. Det mangler jeg. Og vi mangler at lave vi har fået de her papirer til Thomas i dag. Og der mangler vi at lave nummer 2. En tidsplan for fremlæggelsen. Ja. Og så skal vi nok også lige have kigget lidt mere på projektbeskrivelsen. Men logbogen, den er vi heller ikke færdige med. Og ja, produktet, det er hjemmesiden. jo snart færdigt. Ja, det er teknisk ikke færdigt, fordi vi har fået alting skrevet ind nu, bortset fra logbogen. Vi skal måske lige korrekturlæse det, vi har fået. Korrektur ikke. Det har vi også gjort sådan lidt. Det har vi gjort sådan lidt hen ad vejen. Jeg gjorde det lige halvt nu her. Ja. Det er vel egentlig... Det eneste, vi mangler, det er at få sat logbogen ind på hjemmesiden. Og Line skal skrive til noter, og så mangler vi en tidsplan og projekter. Projektbeskrivelse. Ja. Og så er vi faktisk færdige. Yeah. Så det er jo super. Det er bare meget godt. Så nu Og koncentrationen i dag, den har faktisk været... Den har været, det var højere end i går. Ja, meget højere end i går. Den var virkelig lav i går. Jamen, i dag har vi faktisk også arbejdet over os. Der hvor vi rigtig havde pause, der arbejdede vi. Ja. Så Vi har arbejdet mere end de 5 lektioner, vi plejer. ja. Så det var bare amazing.
Nå, men ja, vi laver vores sidste videoblog i morgen. Som stadig er logbog. Så jeg lagt på. Men ja, den laver vi i morgen. Altså, så må vi se. Så må det briste eller bære. Vi håber, det bærer. Vi siger hej hej. Hej hej, vi ses i morgen. Peace out. Hej, videoblog. Logbog. Som stadig er logbog. Logbog. I dag er det fredag den 15. Den 5. dag i ugen. Og det er slutningen nu. Ja. Og så i dag mødte vi ind klokken 8:10. Og vi tager fri igen klokken 1. Måske lidt før. Måske før, ja, fordi klokken lige nu, der er den 9:48, og det eneste, vi mangler faktisk, det er at få den her logbog ind, videologbog ind på hjemmesiden. Og lige korrekturlæs Ja. hjemmesiden. Også få smidt tingene ind i Dropbox. Dropboxen. I dag, der har vi Line, har fået skrevet. Jeg har skrevet mine noter. Så det er jo super. Ja, og jeg fik skrevet også lidt mere noter. Skrevet tidsplan. Skrevet tidsplan har vi også, og vi Og har rettet fremlæggelsen. i Projektbeskrivelsen. projektbeskrivelsen. Og ja, så skal vi øve lidt også. Det har vi masser af tid til. Og vi har regnet lidt på det, og vores fremlæggelse skulle højst sandsynligt tage meget, meget tæt på de 30 minutter. Så det er jo bare super. Det er meget Alt i verden er super lige nu. Ja, men vi kan ikke lave den her videologbog særlig lang, fordi at Vi har allerede overskrevet tidsgrænsen. Ups. vi hørte noget om 10 minutter, så det vi egentlig sidder og siger nu, det er sådan lidt... Nå. Nå, ja. Ja. Men hvad var der mere, vi skulle sige, Line? Fantastisk. Du er sulten, var. Min mave rumler. Vi er sultne. Det er over Det var bare frikvarterstid. Ja. Så, Så peace. peace out. Ses. Hej, videoblog. Logbog. Som stadig er logbog. Logbog. I dag er det fredag den 15. Den 5. dag i ugen. Og det er slutningen nu. Ja. Og så i dag mødte vi ind klokken 8:10. Og vi tager fri igen klokken 1. Måske lidt før. Måske før, ja, fordi klokken lige nu, der er den 9:48, og det eneste, vi mangler faktisk, det er at få den her logbog ind, videologbog ind på hjemmesiden. Og lige korrekturlæs Ja. hjemmesiden. Også få smidt tingene ind i Dropbox. Dropboxen. I dag, der har vi Line, har fået skrevet. Jeg har skrevet mine noter. Så det er jo super. Ja, og jeg fik skrevet også lidt mere noter. Skrevet tidsplan. Skrevet tidsplan har vi også, og vi Og har rettet fremlæggelsen. i Projektbeskrivelsen. projektbeskrivelsen. Og ja, så skal vi øve lidt også. Det har vi masser af tid til. Og vi har regnet lidt på det, og vores fremlæggelse skulle højst sandsynligt tage meget, meget tæt på de 30 minutter. Så det er jo bare super. Det er meget Alt i verden er super lige nu. Ja, men vi kan ikke lave den her videologbog særlig lang, fordi at Vi har allerede overskrevet tidsgrænsen. Ups. vi hørte noget om 10 minutter, så det vi egentlig sidder og siger nu, det er sådan lidt... Nå. Nå, ja. Ja. Men hvad var der mere, vi skulle sige, Line? Fantastisk. Du er sulten, var. Min mave rumler. Vi er sultne. Det er over Det var bare frikvarterstid. Ja. Så peace. peace out. Ses.